What the fuck? Velkommen til mit show. I dag har jeg videospil. Det er en meget god ven. Hvad skal vi lave i dag? Godt spørgsmål. Vi finder ud af det. De gode råd, hvad man ikke skal søge på Google. Okay, find på det første. Pokémon XXX. Søg aldrig på det. Helt seriøst, det er... Og prøv at spørge dine venner, om de kan sige X hurtigt. Altså sådan XXX. Du kan få brændt dine bukser. Der kommer ild i din... Det er helt værd. Hvad? Det er helt værd, når jeg har så Ah, okay. Hvad er det næste, man ikke skal søge på? Ja, det er i hvert fald XXX. Det skal man heller ikke søge på. Japanske serier. Ja, man skal heller ikke søge på japanske serier. Det er... Okay, hvad sker De der kommer lige? til at fortryde det. Det skinner på grund af lyset. Se mine skinnende tænder. Men Max, 2 sekunder. Prøv at søge FUQ. FUQ. Ja. Fuck. Okay, den her video. Okay, vi er i himlen! Prøv at se mine øjne. Det er dramatisk. Hvad så, børn? Han går det. Husk at lade dit barn se det her. Vi slutter den her video nu. Hej.